Har du nogensinde haft en pingvin til te? Hvis det er du med en pingvin, du vil se. Gode skulderknæ og tå. Og lidt øre, næse, mund. Og lidt øre, næse, mund. Sådan. Det er rigtig flot. Ja. Sådan, og lad os danse på dig. Jeg spiller rasle-æg. Jeg spiller rasle-æg. Og den er meget farvel, Jessie. Farvel, Jessie. Farvel, Jessie. Det var dejligt at se dig her, Lukas. Farvel, Lukas. Farvel, Lukas. Farvel, Lukas. Det var dejligt at se dig her. Farvel alle sammen. Jeg har haft det så sjovt. I må have det godt. Hej hej.